Ja, vi sælger jo mere og mere Jellygo til vores gode kunder. Men det er jo let for mig at sige, så lad os købe og spørge dem. Jeg hedder Jakob, og jeg er projektleder hos LM Byg, og lige nu der sidder jeg på vores sag i Carlsbergbyen. Og i den forbindelse der benytter vi produktet Jellygo, der kan omdanne vand til gelé for at håndtere de udfordringer med vand, som der er på byggepladsen. Og helt specifikt på vores sag, der har vi stor glæde af at benytte det i forbindelse med understøbning af vores vægge, i forbindelse med at skabe et helt tørt miljø under væggene inden understøbning. Så fungerer det rigtig fint for at håndtere de udfordringer, sådan at vi får udført en udstøbning, som der ikke flyder ud eller lignende, og som der sikrer os et rigtig godt resultat i den forbindelse. Så hvis du vil høre mere om Jellygo og de muligheder, der er for at benytte det på jeres byggepladser, så tag fat i Claus, der kan fortælle mere.